Hey, er det chokoladevognen? Ja, der er lidt chokolade på siden her. Vidste du, at chokolade rigtig godt på panden? I røven? Hvorfor sagde du det? Du er ikke rigtig klog lige der. I lod? Hvad tror du selv? Der er en, der har skidt mig i panden. Hvor sejt. Så er chokolade i hvid, lys eller mørk? Jeg har en pose med hvid chokolade. Det var chokolade, mener. Wow.